Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en episode inden for Dogcraft. Vi flyttede faktisk. Jeg boede et andet sted før, og det var den, der var i episode 1. Nu er vi flyttet herover. Kort er 1000 eller noget, og minus 900. Så det er cirka 1000 minus 1000. Og vi bor her i en savanna. Vi kan lige hurtigt flyve lidt rundt, fordi vi har nemlig fået nogle vinger, og vi har også fået en glider, så vi kan flyve lidt hurtigere rundt og sådan noget. Så ja, I kan også se op på kortet, hvor det er, vi er henne sådan cirka. Vi bor i sådan en her savanne her. Der er et bjerg her, som vi bor på, som I kan se her. Så ja, det er jo super. Yes, jeg har fået sat nogle ting op her, som jeg lige hurtigt vil gå over. Vi skal faktisk over på den anden side. Det her, det er egentlig det storage, som vi har indtil videre. Jeg har fandt en dungeon, eller sådan en lille ting. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde den hernede. Jeg kan lige prøve at vise den. Bum, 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 bum. Jeg tror, den her vej. Er den ikke det? Jungle. Åh, man kan se den på kortet. Det er den her. Det er egentlig det, jeg fandt. Og så var der den her dispenser, der lå nogle ting inde i. Plus der var en der var en spawner her, som Slice han kom og lånte. Eller han kom og tog, fordi han skulle nemlig bruge den. Så ja, og så har jeg også fundet det her. Inde i den, så lå der en masse goodies, som jeg lige hurtigt vil prøve at vise jer, når vi kommer tilbage derover. Bum bum. Jeg har også fået vinger, dem har jeg fået af kyen. Og så har jeg en panda på hovedet, som ser lidt dumt ud, når jeg flyver med glider. Men ja. De ting, som vi fik fra dungeon, som jeg vil vise jer, det var for det første det her svær her, The Ender hedder det. Jeg tror også Kasper han har det. Og så har jeg nogle floppy disks, jeg har en page, det ved jeg ikke helt, det er Mistcraft. Division Cycle, ved jeg heller ikke hvad, og så en Magical Cork, og en til floppy disk. Jeg fik også noget hernede, tror jeg. Nope. Det kan jeg ikke huske. I hvert fald dem her. Så kan jeg ikke huske, om der var noget andet. Også dem der. Filled tin can. Den. Nej, ikke den. Jeg fik Safarinet og Safarinet. Jailers. Så de er rigtig gode, så har jeg hørt. Dem kan vi bruge til mange ting. Så dem gemmer vi. Jeg har læst lidt på nogle ting. Lad mig lige se, vi skal herover igen. Lad mig lige se, om jeg kan finde det. Her, der har vi alle mine bøger. Jeg har tænkt mig at gå all over dem her. Den har jeg ikke tænkt mig endnu, for det er bare våben. Den her, den er jeg tror jeg er færdig med den. Der er jeg noget til. Den ved jeg ikke helt, hvad jeg skal bruge til. Så den har jeg ikke rigtig lavet. Og så står der ellers nogle ting. Det her, det er egentlig bare sådan noget. Ja, det er ikke noget, man sådan rigtig skal bruge, tror jeg. Men man kan. Jeg ved bare ikke lige, hvad jeg skal bruge det til. Der er en masse seje ting her. Double jump. Okay, de er ret fede. Der er nogle ting her. Den har jeg sådan nogenlunde fået lavet meget af det af. Så gik jeg over til den her. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg gik over til den her. Den sorte bog. Og der står en masse af de her smeltery. Jeg har også set nogle andre af de andre inde på serveren. De har fået sat sådan nogle her op. Og jeg tænker, at man skal bruge sådan en, fordi det er ret godt at have, tror jeg. Så sådan en skal vi have lavet. Og jeg har, som I kan se her, så har jeg fået skaffet nogle af materialerne til det. Fordi at jeg er jo ny til modpacks, så jeg skal starte helt fra bunden. Mange af dem inde på serveren, de har allerede lavet sådan en. De ved præcis, hvordan man sætter den op, men jeg er ret ny til modpacks, så... Så ja, vi har faktisk ikke engang fået skaffet os en ordentlig madressource. Ja, lad os leve på det her. Det kan vi godt. Jeg tror lige, at jeg har smidt den der derinde i. Og den der også. Sådan der. Og så må vi lige spise lidt. Så ja. Som sagt, så har jeg fået lavet det her. Og lad os lige prøve at tage det ud egentlig. Jeg smider lige de her bøger derinde. Det der, det skal vi ikke bruge lige nu. Fordi jeg har tænkt mig, at vi skal have sat sådan en her op. Så det vi gør. Lad mig se. Figure 1A. Okay, vi skal lige have skaffet alle de ting, vi skal bruge. Først og fremmest skal vi bruge noget af det der, det grout. Det bliver til det der. Vi har lavet nogle af dem.
Vi har en masse af det her, by the way. Det har jeg nemlig fundet. Jeg havde fundet noget clay og noget grout og sådan noget. Så vi har en masse af det. Og at bruge. De der to har jeg lavet. Det der, hvad er det? Seared tank. Seared tank. Det må være. Det må være den her. Er det? Whoop. Blue stained glass. Man ikke bare, man kan bruge noget normalt glas. Glass brick. Jo, jeg tror bare, det er glas i det hele taget. Så vi skal have noget glas. Sand ind i en ovn. Bum bum. Og så så må vi lige se, hvad næste punkt er, mens det lige smelter. Fordi jeg tænker mig at lave noget af det her på cam, så I også lige kan følge lidt med. Seared tank. Det må også bare være en tank, det der. Jeg ved ikke lige, hvad det der det står for. Jeg ved det ikke. Men lad os prøve at gå videre. Okay. Seared window. Sådan en den skal vi nok bruge. Så den crafter vi lige hurtigt. Okay. Det var bare sådan her, var det ikke? Jo. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge af dem. Lad os lige crafte den anden også. Den der tank, der var der. Skal vi crafte nogle stykker af dem? Det tænker jeg. Ja, det ved jeg faktisk ikke. De er jo lidt dyre at lave. Lad os bare tage en til at starte med. Yes. Så skal vi lige se. Næste punkt. Det er. Der var tank. Oh, okay. Casting channel. Okay, den kan vi godt lige lave. Lave lige sådan der. Okay, så kommer der fire af dem. Nu må vi hellere bare lave noget af alt det. Altså det hele, tænker jeg. Casting table. Casting basin. Wow, okay. Well, jeg tror bare, vi skal have lavet de her to. Så den der og ned fra op. Okay, det er en anden. Den første, det var. Så kan vi lige. Nu ved jeg ikke, om jeg gør det rigtigt. Var ikke bare sådan der? Jo, det er de to. Okay, så skal vi lige se, hvordan vi sætter den op. Det vi gør, det er, at vi har det her billede her. Det er slet ikke forvirrende. Okay, lad mig se. Hvis vi nu lige prøver at sige, vi har nogle af dem der. Vi laver lige nogle af dem her også. Bum, bum. 8, må det nok. Vi laver lige resten af dem. Vi kan altid lave flere af dem her. Og jeg tror, vi har alt, hvad vi skal bruge. Smeltery drain. Lad mig lige se. Smeltery drain, det er den der. Så den skal vende indad. Skal vi ikke bare sætte den op lige her? Det tænker jeg. Så hvis vi nu sætter den der op. Den kommer der. Det ligner altså ikke rigtigt, den gør det. Det ved jeg ikke. Der er ikke rigtig noget andet, der ligner den. Vi har. Jeg er altså ikke helt med. Det er det ret forvirrende for mig, sorry. Men vi skal i hvert fald have så sat ovnen på. Vi skal have fået sat den der. Så ovn kommer der. Åh, nej, ikke der. Og der. Og den her der. Yes, det ser da nogenlunde godt ud. Og så var det sådan her nede i bunden. Det ser ud til, at der skal være noget i midten. Hvad er det, der skulle være i midten? Kan vi lige se det? Det ved jeg ikke helt. Jeg ved i hvert fald, den her, den skal være der. Der skal der være den her. Åh, vent. Kan det være den her, der skal være her? Lad mig lige se. Der kan man lægge ting på. Det kan man også her. Smeltery. Okay, sorry, jeg er lidt forvirret. Måske skulle jeg bare sætte den op, og så vende tilbage, når jeg havde fået gjort det. Fordi at, ellers så kommer vi jo ingen vejen. Så
Det tror jeg lige hurtigt jeg gør. Og så så vender jeg tilbage. Så ja, vi ses lige om lidt. Okay alle sammen, vi er lige nu inde i Nether. Vi skal have noget lava. Så hvad med at vi ikke bare lige snupper noget af det uden at brænde. Bum bum. Vi skal have fejret op for den her den her smeltery ting. Så så planen er den, at lige nu så har jeg simpelthen fået lavet det her smeltery ud fra en tutorial. Så ja, det kan jeg lige vise. Jeg skal lige finde ud af hvor jeg bor han er her. Bum. Det var hoppen. Og nu smutter vi så tilbage til vores base. Som I kan se her, så har jeg fået sat den op. Efter en tutorial. Man skal åbenbart have lava herinde i. Hvor var den sidste? Den var der. Boom. Så er der i hvert fald lava der i. Efter det. Nu har jeg fået smeltet lidt mere af det her. Jeg har ikke særlig meget kul tilbage dog. Men lad mig se. Nu skal vi have en mere af dem der. Boom. Se, så smelter den. Eller så er der så smeltet ting her i. Lad os starte med at putte. Hvad var det han gjorde? Han puttede 3 i her. Og så. Jep, så putter de op her. Og de skulle meget gerne gøre ondt. Gør de ikke ondt? Hvorfor gør de ikke ondt? Den er gerne med at smelte det om. Jeg er ret sikker på, at det vil gøre ondt at stå i dem. Gør det ikke ondt? Nej, okay. Det tager man ikke damage af, åbenbart. Men så smelter den det om. Er jeg ret sikker på. Og så kommer det så til at ligge flydende dernede i. Light level. Ja, ja. Lige nu så er den i gang med at smelte om, som I kan se. Så lad os lige tage dem der. Har vi ikke noget, der kan brænde? Nej. Nå, nu skulle det meget gerne blive flydende, det her. Og whoopsie. Nej, okay. Kom så. Der kom det. Og det gør ondt, gør det ikke? Det gør det heller ikke. Jo, wow. Okay. Og nu skal man så højreklikke på den her, skulle man ikke? Hvad skulle man højreklikke med? Han sagde, man skulle højreklikke med eller noget. Inkas. Vi har fået noget blod. Det her, det er... Det må jeg lige se på. 2 sekunder. Okay, alle sammen. Jeg fandt en løsning på problemet. Vi havde puttet tin i her. Og jeg skulle bruge sådan en ingot cast her. Og jeg troede godt, man kunne lave den ud af andet end guld. Så jeg havde tænkt mig at lave sådan en tin cast her. Men det kunne man åbenbart ikke. Så nu har vi simpelthen fået sådan en her af... af køen, og så yes, så kan vi simpelthen gå i gang med at få det her tin ud, og så så virker det helt perfekt, så ja, jeg tænker lidt, at vi skal have lavet en anden en af dem her, hvis man kan det. Det håber jeg lidt man kan. Lad mig lige se, vi havde bogen, havde vi ikke? Og vi har bogen her, fordi nu vil jeg gerne lige vise noget, som jeg håber man kan. Vi skal lige se, hvad er det, vi skal bruge. Vi skal bruge en smeltery drain. Okay, easy peasy, lemon squeezy, sådan der, og det var også lige sådan en der, vi skulle bruge, fordi så har jeg nemlig tænkt mig, at vi kan gøre, nu må jeg lige se, hvor den passer ind, han, kan vi ikke lave den lige her, det tror jeg godt, man kan, jo, og så kommer det tilbage igen, yes, yes, så putter vi en ud der, og så kan vi simpelthen også overføre andet. Det vil sige sådan noget som aluminium og sådan noget. Lad os lige fylde den her op igen. Okay, den er lidt fyldt, den her. Her indryger det. Okay, den er også fyldt. Her der er masser af plads. Bum. Væk med det hele. Den der, den er faktisk færdig. Det her, det ved jeg ikke helt, hvad vi skulle bruge til. Vi kunne jo... Vi kunne jo gøre det, at man måske kørte den over. Kan man ikke det? Hov.
Nej, det er vist ikke sådan, den virker. Jeg havde lidt håbet på, at man kunne køre den over. Åh, vent lidt. Åh, ja. Okay. Perfekt. Åh, nu kører den jo derover. Det var ikke det, den skulle. Hvis man satte en blok, ville den så også bare gå ind i den. Ja, det ved den jo. Selvfølgelig ved den det. Lige nu så lukker den af, gør den ikke? Jo, den gør. Well, jeg tænker lidt, vi gør sådan her. Åh, oh, havde jeg ikke noget mere jord? Der. Fordi så kan vi nemlig bare lige køre den herover. Nå. Nå, der har været en creeper her. Bum. Det lavede vi bare som om, der ikke har været. sådan der. Og den her ende tip på, tror jeg. Eller hvad? Skal man overhovedet det? Nej, måske skal den bare køre ind i sig. Fordi det virkede jo. Gjorde det ikke? Så nu bare gør sådan her. Vi har selvfølgelig ikke noget, der kan køre derind i. Måske skal vi bare tage den sådan her. Det er meget nemmere. Meget nemmere. Bum. Og bum. Så burde det virke. Så ja, det var vores smeltery. Nu vil vi se, hvad vi ellers skal lave. Putter lige dem her op. Bum, bum. Så nu virker den. Skal vi lige prøve at smelte noget mere? Jeg ved ikke, hvad vi har at smelte. Skal vi smelte noget? Har vi ikke noget, vi kan smelte? Det har vi måske ikke. Limestone. Et eller andet over noget. Kan vi ikke putte det her i? Jeg tror, det virker. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu prøver vi bare lige at putte det i. Ej, det her det er fyldt op. Jeg må se, at jeg har noget andet inventory i noget. Eller ikke inventory. Noget andet storage. Vi skal have bygget nogle ting, faktisk. Der er mange ting. Vi er kun lige gået i gang med nogle enkelte. Jeg tænker lidt, at vi går i Tinker's Construct modden først. Så yeah. Vi starter ved en af de grundlæggende mods, der er inden for modpacks. Jeg er ret sikker på, at Tinker's Construct, den er ret populær. Og den er rimelig udbredt, og det er sådan en ret vigtig en. Fordi jeg har set, at alle har sådan en her smeltery ting. Og at alle bruger dem. Så vi bliver jo nødt til at have en også. Mens de der de lige koger lidt, så tænker jeg lidt, om vi ikke... vent lidt. Har vi ikke mere grout? Grout? Vi har der noget hernede, har vi ikke? Jo, der var noget grout der. Vi skal lige hurtigt have fået... Nu bruger vi bare det her som brændstof. Så putter vi nemlig det her ind, og så laver vi noget mere, fordi at jeg kunne godt tænke mig, at den var lidt højere. Og så kunne vi lave noget... Noget glas. Seared glas. Er der ikke noget, der hedder det? Seared window. Seared glas. Okay, så det er glas, og så er det seared bricks. Okay, fint. Skal vi lige se, om det her det virker egentlig. Det gør det. Perfect. Yes, yes. Så vi skal have lavet noget seared window. Vi havde noget. Så det er ikke så meget dog. Og vi har en furnace. Kan man egentlig godt putte det her ind? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror kun det er over og sådan noget. Bum bum. Bum bum. Det kører bare her. Og imens så smutter vi lige herned. Jeg tænker lidt, fordi at jeg ved ikke særlig meget om modpacks. Hvis der sidder nogen af jer derude, som ved rigtig rigtig meget om modpacks, så er det måske ikke det bedste, at I går ind og ser på min video, hvis I tænker, ej, du skal bare gøre sådan, Dyrtex, du skal bare gøre det på en anden måde, du ved slet ikke, hvordan du gør, du er noob, ja, det er jeg, har aldrig nogensinde spillet, eller jo, jeg spillede Take It på et tidspunkt, men Take It, det er noget lidt andet end alt det her, fordi her der er rigtig meget witchery, der er noget blood magic, alt muligt magisk noget, i Take It, der er det lidt mere teknisk, så som pipes, der er meget med maskiner og sådan noget, så det er lidt noget andet. Jeg tror dog også, der er maskiner her i, men tjekke, det er lidt noget andet. Jeg har aldrig nogensinde spillet den her slags modpack før, så derfor så er jeg meget noob
på det område, og jeg starter egentlig helt fra scratch, ved ingenting-agtigt. Så hvis I ligesom mig, så kan I da lære lidt, håber jeg. Det er i hvert fald planen. Har vi ikke mere at tænde? Vi kan vel putte lidt mere af det der i. Ja. Block of 10. Så man kan egentlig også godt putte den der i, og så bliver det bare til... Okay, I get it now. Okay, nu har vi i hvert fald en masse sand. Kan vi ikke putte det her ind? Nej. Jeg vil virkelig gerne have noget... Okay, det der, det må vel være nok. Så putter vi lige noget sand ind. Så kan vi lige lave en furnace også imens. Jeg er masser der. Bum, bum. Men det jeg vil sige, det var, at de videoer, jeg laver inden for Duckcraft, der bliver det meget sådan, hvor jeg egentlig bare ikke klipper så meget. Eller jo, jeg klipper stadigvæk, men det er sådan, jeg vil gerne sådan fortælle, hvad jeg gør undervejs, sådan så at I også kan følge med, hvilket jeg håber virker. Så ja, det er sådan, jeg har tænkt mig at lave det her, de her videoer her. Den brænder rimelig hurtigt, den der. Nice. Yes. Perfekt, jo. Den putter vi derind. Bum. Og... vi kan faktisk allerede lave en nu. Bum. Bum, der var lige en. Okay, så... Den her, den putter vi der. Fordi så kan vi se igennem, hvis der kommer meget i. Og det gør der jo. Se, så kom der lige noget blot der. Kan vi ikke køre det ud? Det kører vi ud her i. Nej, vent, det kan vi ikke. Fuck. Well, vi skal have noget mere af det her. Hvad var det, der var i? Var det ikke tin eller sådan noget? Osmium ingot. Skal vi ikke bare putte alle vores ingots i? Det kan vi jo godt. Jeg ved bare ikke, om vi har flere. Vi havde noget af det der. Stone 1, okay. Okay, fancy. Der var noget osmium stone. Det er dem fra før. Jeg tror faktisk ikke, vi har mere. Vi skal ned og have minet en masse ting. Men inden vi gør det, så vil jeg virkelig gerne lige hurtigt have sat det her op her. Sådan så, at den er lidt højere. Og sådan så, at jeg lige hurtigt kan se, om det virker med det hele. Nu prøver vi lige at lave sådan her. Fordi jeg ved, det kan nemlig blive derinde. Jeps. Så nu har vi alt det her at gøre godt for til at lave rundt om her. Så det laver vi lige. Og så skal vi egentlig bruge lidt mere. Og hvad er lidt heldigt? Ja, heldigt i øjnene. Okay, det var bare heldigt. 4 glas. 3 af det der. Så har vi lige 5. Okay, det kan jeg godt se. Det kommer måske til at tage lidt tid, før den her den er færdig. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vender tilbage, når jeg har fået lavet lidt mere. Jeg har fundet ud af lidt mere omkring det her. Og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Så ja, vi ses lige om lidt. Det her smeltery, det er nu færdigt for nu. Jeg har fået sat resten af bricksene på. Der er nu blevet mere plads herinde til års. Så det er jo super. Og så kører den her egentlig bare derudad. Så jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave nu. Der er mange ting herinde, som I kan se. Så er der... Okay, der plejer at være flere sider. Jeg er ret sikker på, at der var 104 på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er så... Okay. Det må den selv om. Jeg tror, at det var alt for episode 2. Jeg ved ikke, hvor meget... Altså, vi fik måske ikke lige lavet så meget. Vi fik vist lidt omkring det her Tinker's Construct. Og så... så fik vi egentlig vist sådan området. Og så fik jeg snakket lidt om det hele. Så det er jo super. Jeg håber i hvert fald, at I har nydt episoden. Og jeg håber, at I vil se frem til næste episode. Jeg har ikke andet end at sige... Tak fordi at I alle sammen har set med i den her Duckcraft episode. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej.